Effekten af Susan. Første del. Den, der vil lægge billet ind på Carlsbergs æresbolig i Valby, 850 kvadratmeter med fuld kælder og park, gratis og på livstid, kan med fordel begynde med at skaffe sig Nobelprisen i fysik. Det har Andrea Fink gjort i en tidlig alder, og derfor har hun kunne overtage huset efter Niels Bohr en gang i 60'erne og bo her i 50 år. Nu gør hun sig klar til at forlade det. Hun er ved at dø. De fleste nærmer sig døden modstræbende. Rent personligt kommer jeg til at nærme mig den skrigende og fægtende med armene. Andrea Fink bevæger sig hen imod den som en operadiva til en afskedskoncert. Det bliver en velgørenhedsforestilling. Hun har givet alt væk. Salen, jeg træder ind i, er fuldstændig nøgen, bortset fra hendes hospitalseng. Alt, hvad der er tilbage på væggene, er cremefarvede felter, hvor malerierne er hængt. Ikke engang en stol er blevet tilbage. Jeg går frem til sengen og læner mig op i min krykke. Hendes synsfelt er snævret ind først, da jeg er helt tæt på, ser hun mig. Susan, siger hun, hvad vil du gøre for at få dine børn tilbage? Alt, siger jeg. Det kommer du også til.